Historien går jo egentlig langt tilbage, helt tilbage til 2008, hvor der her i Kolding Kommune, og sikkert også i mange andre kommuner, kom fokus på, at stress- og belastningssymptomer var en kæmpe udfordring for rigtig mange mennesker. Og der var ikke sådan rigtig nogen tilbud eller noget hjælp for mennesker at få, som ikke var decideret psykologbehandling eller andet, og det var ikke det behov, alle havde. Så vi havde en fremsynet sundhedschef, der havde hørt om det her med natur og mental sundhed, og at der var begyndt at komme rigtig meget forskning på det område. Og så faldt valget på det her sted, hvor vi jo er nabo til Geografisk Have og Naturskolen Perlen, fordi det indeholdt i forvejen nogle af de naturkvaliteter, som vi kunne hjælpe lidt på vej til at være det optimale for den her målgruppe, som er mennesker med mentale udfordringer. Så skulle vi jo have tegnet ved arkitekter, landskabsarkitekter, så vi var sikre på, at vi udviklede det her område helt præcis, så mennesker med for eksempel stress, angst, depression kunne føle sig trygge og godt tilpas, når de var her. Så skulle vi også have udviklet et område, så vi også kunne lave nogle aktiviteter, som gav mening for forskellige målgrupper. Og det er blandt andet her, hvor vi sidder nu. Vi sidder i vores væksthus, og vi har et haveområde udenom, som byder på forskellige muligheder for aktiviteter, haveaktiviteter. Så det skulle vi have udviklet sådan, at også den her græsplæne, som bare var en flad græsplæne, blev et interessant og et godt område for mennesker i den her målgruppe. Naturen er vild. Der er mange forskellige arter. Der må gerne være nye planter, gamle træer, nye træer, væltede træer, forskellige slags vegetation. Der må også gerne komme et egern forbi og være et dyreliv. Og så skal det opleves som et fristed. Og fristed kan være mange ting, men det her med, at et fristed, specielt hvis man har symptomer på stress, er, at man er væk fra stressorerne, altså det, der stresser os. Så en rigtig vigtig faktor, det er, at vi får gode hjernepauser, sådan vi kan komme os og finde en balance i det liv, vi har med krav. For eksempel har vi gjort os meget umage med at have forskellige spots, samlingssteder, hvor man kan sidde i grupper, men også spots, hvor man kan sidde alene og måske bare betragte vandet i bækken eller træerne og bladene, der bevæger sig i vinden. Så det her med at turde tage naturen til sig på naturens præmisser og have ro nok i maven til at vide, at den i sig selv kan være et rigtig godt sted, hvor mennesker for eksempel også kan spejle deres egne bekymringer eller udfordringer i livet. Så den her symbolik og spejling i naturen gør, at vi egentlig ikke behøver at tale så meget, men at det, der sker med de mennesker, der færdes her, det er, at naturen egentlig giver dem nogle gode metaforer på deres egen situation og bliver mindet om, at jeg har måske noget styrke til at komme igennem det her. Så bare det at lægge en gåtur ind i et andet tempo, 10 minutter om dagen, give sig selv lov til at sanse. Hvad ser jeg? Hvad hører jeg? Hvad mærker jeg under mine fødder? Det giver den her mentale pause. Og i det hele taget det at genopdage naturen, hvis man kan sige det sådan, det er der rigtig mange, der når vi slutter forløb herude, så siger de, nu har jeg fået naturen ind i mit liv igen, og det er nemt for mig at fortsætte med. Det betyder, at jeg ser rigtig meget mening i mit arbejde. Og det, der jo gør mig allerbedst, og som jeg motiveres af, det er, at jeg kan se, at det her det gør en forskel for rigtig mange mennesker. Så det at få lov at arbejde professionelt på den her måde, ved at dels være på arbejde i naturen flere dage, det kan jeg jo også mærke på mig selv. Det gør, at jeg ikke er så træt. Og så tror jeg, der er en faglig tilfredshed og stolthed i at få lov at være med til at udvikle noget, som er så meningsfuldt, og som kan komme så mange mennesker til gavn. Så vi også i dag, så er vi også
videnscenter, hvor rigtig mange andre har lyst til at komme og høre om vores erfaringer. Og de kan være gode, vi kan også lære rigtig meget af andre, men det her med at få udvekslet den viden og erfaring, så andre kan gøre brug af det, det vil vi rigtig gerne være med til. Så det er noget, der har taget rigtig mange år. Vi gik rigtig i gang i 16, og hvor rigtig mange mennesker har været involveret på tværs af forvaltninger. Vi indgår også i forskningsprojekter i fremtiden, hvor vi jo rigtig gerne vil bidrage med det, vi har erfaringer indtil videre, men også sådan, at vi får noget solid viden på området, som kan dokumenteres. Vi er i mål med rigtig mange ting, og samtidig så tror jeg, at det her det bliver et projekt, som fortsætter med at udvikle sig.